dig og mig, vi skal lave ballonting sammen, Annette. Og din kæreste skal være med. Hun kan få lov til at sætte på et næsehorn, hvis jeg må tage det med. Det vil jeg have fået sådan et fedt nyt næsehorn. Det kunne fandme være sjovt, hvis du vil sætte på den. Så skal jeg have en kammerat med, der hedder Leif. Ellers så vil jeg have Malle med. Malle, hun har sagt, hun gerne vil gøre det med mig til sommer. Ude i haven, nøgen. Og det forstår I ikke, nu nærer folk. Men Malle har en fyr, men Malles fyr er ikke sur over det. Malles fyr synes, det er sjovt. Det har hun selv fortalt mig. L-E-N-A, Lena. Hvad mener du? Hvem Leif kender du? Ham jeg kender, det er Leif med sådan en sort hat og solbriller på sit profilbillede. Han har været min gode ven i lang tid. Leif, det er min bror. Det er min bros.